hedder Thomas Alsbjerg, og jeg er ombord på Oslofærgen på vej til Norge. Vi skal til Kiteski World Cup i Geilo. Kiteskiing, det går ud på, at man kører på snowboard eller ski med en stor drage, som man styrer med en bar. Så er det meningen, at man laver hop og tricks op i luften. Egentlig har vi aldrig prøvet at stå på kiteski eller kitesnowboard før, men vi regner med, at vi kan overføre det meste fra kitesurfing, som vi har dyrket et par år herhjemme. Mit navn er Dirk Sparbo. Vi er meget nervøse for det, hvordan det skal gå, men det bliver spændende, fordi vi har hørt, at det skulle være cirka det samme som på vand, og vi har styr på vores drager. Vores teknik skulle være i orden, så vi glæder os meget til at prøve på snowboard i stedet for. Mit første forsøg med kitesnowing. Jeg var lige i mit første heat, startede sådan cirka, fik sat min drage op, så gik der 2 minutter, så skulle jeg være nede ved mit heat. Så det var lidt stress på os lige siden det var første gang, lige vente til at stå på snowboard og sådan noget. Det kan ikke være andet end ligesom på vand det her. Det er det samme. When you gonna give up? 'Cause when you do, I'm gonna take your place. I thought you're my reason to live. I thought you're my reason to live. Den tredje dag tog stævnledelsen så den rigtige beslutning, at vi kørte op i Hardangervidda, hvor der er meget store områder med kun med sne og lidt bjerge. Og der så vi, hvordan man kunne fyre den af med snowkiting, så det var super fedt, og vi er begge to blevet rigtig hooked, tror jeg nok. Vi er helt klar på det, og det er noget, vi skal gøre noget mere. Ja, det er super fedt, og det vil vi også gøre til næste år. Vi vil prøve måske at komme med til World Cup igen næste år. Jump around! Jump around! Jump up and get down!